Og den første challenge, det er, hvor vi drikker water. Altså, vi skal se, om der kan have vand længst tid i munden. Ja, det var det, jeg mente. So now. Okay, så ja. Nu skal huske meget. Mere hun spyttede ud af munden. Jeg vandt. Nej, jeg har lige slugt mit vand. Ja, jeg synes, jeg kunne mærke, at du spyttede ud af mig. Okay. Næste er, hvem drikker vand hurtigst. Altså sådan helt glas Der vand. står 1-0 til mig. Det skal være, hvem der drikker sådan et glas vand hurtigst. Ja. Okay. 3, 2, 1. Okay, vi stopper den i her. Så er vi tilbage. Nå, den næste challenge går ud på at tage vand på den. Ja, meget grej. Okay, den næste challenge går ud på at drikke citron. Okay. Det er meget, hvor vi skal drikke. Nej, altså vi skal have på teskilt, og så skal jeg... Jeg åbner den. Nej, jeg kan ikke. Au! Jeg bliver nødt til at styre det. Oh my god, hun er sindssyg. Okay. Så. Her, vi fylder på hinanden. Vi skal lige meget. Jeg vil fylde på min. Ej, det bobler. Du skal mere. Fuck dig egentlig meget. Du skal mere. Mere? Åh, nej. Jo, hallo. Jo. Vi stopper lige her. Okay, nu. Jo, det var. Jeg vandt. Mia, hun spyttede ud igen. Så hvad står der nu? Jeg vandt vandet. Det der med at drikke vandet. Nej, det gjorde jeg ikke. Jo, for du spyttede dit Det ud. var 2-1. Til mig. Ja. Okay. 2, 1. Nu er det til sidste challenge. Den går ud på at lægge læbestift med bind for øjnene. Vi vælger lige. Jeg vil helst ikke have den her. Jeg tager den her. Du tager den her. Så læg på mig. Okay. Ja, nej, jeg skal også have den her. Vi skal begge to have den på. Jeg har taget den her. Skal jeg? Du har den på. Nej, du skal den her på. Vi skal begge to have den her på. Okay. Oh my god. Okay. Er den over? Ja, det er lidt for meget. Okay, sådan der. Ja, så skal Jeg skal lige mærke dit ansigt. Au. du skal ikke kæle mig. Ej, du får det ikke ind i munden. Du skal ikke have det ind i munden. Du skal ikke have det i munden.
Du skal mærke dig. Ja, ikke okay. Så. Oh my god. Yes. Så, nu er det min ad-effekt også på tanden. Nu er det min tur. Nu er det min tur. Ja, den kommer her. Hvor lækkest. Den er rullet op. Okay. Kan det se os? Ja. Okay. Ej, okay. Jeg er ikke færdig. Sådan. Tag dem af. Ja, jeg vandt den. Den vandt jeg. Den vandt jeg. Jeg har ikke engang noget på lægerne, mand. Ej, det var Det er ikke engang tæt på. Jeg vandt, så er det afgjort. Der er 2-2. Vi er nødt til at finde en ekstra chat. Jeg ved, hvad det er. Det er ligesom Chubby Bunny. Det skal bare være med bacon chips. Okay, vi laver med bacon chips. Okay. 1, Cherry Bunny. og bacon chips. Bacon chips. 3, 4. Hvor lang tid kan jeg nu? Bacon chips. 5. Bacon chips. 6. Bacon chips. Nå, det var vores challenge. Hun vandt. Jeg vil hellere citron. Nå, men det var egentlig alt for vores challenge i dag. Ja. Jeg vandt. Ja. Jeg får resten af det. Nå, Okay. vi ses næste gang. Hope you enjoy. Hvis I Smid gerne, en kommentar, hvis I godt kan lide videoen, må I gerne abonnere. ja, og like selvfølgelig. Og hvis I vil gerne have, at vi laver en til challenge, eller komme med nogle forslag til, hvad vi skal lave, en haul eller noget, så skriv det ned i kommentaren. Vi ses næste gang.